stay awake, even when I'm tired. På et værelse i Kirke Hyllinge, ca. 25 km uden for Roskilde, sidder den 20-årige musiker Chili Intersaren Pedersen og arbejder på sine sange. I 2017 blev hun nummer 2 i X-Factor. Nu satte hun fuldt ud på et gennembrud inden for musikken, og fik i august sit første nummer udgivet. Hvornår fandt du sådan ud af, eller gik det op for dig, at Chili måske var sådan mere end bare almindeligt god til at spille musik og sådan? Kan du huske det? Jeg vil ikke sige, at der er et bestemt tidspunkt, jeg vidste det. Men jeg tror altid, at jeg har haft en fornemmelse, at hun ville skulle lave noget kunstnerisk. Jeg synes, det har været, det har været virkelig givende for mig sådan at være med sådan i X-Factor. Jeg har virkelig sådan kommet tættere på, hvad jeg gerne vil lave for noget musik. Dear night sky with you, I feel alive. If though I know we're slowly dying. Der er helt klart en bagside ved det sådan. Ved at have været med i X-Factor, fordi at det er sådan, der er mange, der kan sådan... Mange er sådan meget hurtige til ligesom at dømme det og sådan at være sådan... hun har bare været med i X-Factor, så bliver hun ikke til noget. Jeg har mange momenter, hvor jeg ligesom tvivler på mig selv, men der prøver jeg også lidt at huske på, hvorfor det er, jeg gør det. Det er jo meget sådan... Vi mennesker er jo virkelig sådan nærmest programmeret til at sådan gå op i, hvad andre synes. Så man er hele tiden sådan... man vil jo gerne have, at det er noget, at det, man laver, at andre også godt kan lide det. Jeg kan godt sådan tit blive i tvivl om sådan... Er jeg nu også god nok? Og sådan noget. To watch you from afar. You never seem to fail in any way. Jamen, jeg tror, vi er blevet inspireret af hinanden rigtig meget, fordi at musik, det er noget, som Chili starter med først. Det var i hvert fald hende, der i hvert fald startede på det et par år før jeg gjorde, og har altid inspireret mig til at følge den samme vej. Og jeg har dyrket fodbold, og jeg har spillet fodbold, siden jeg kunne gå, og så Chili har også spillet håndbold. Så der tror jeg, vi sådan lidt har inspireret hinanden til at lave lidt af det samme. Altså, jeg laver også musik ligesom Chili, så hun har i hvert fald været en kæmpe inspiration. Ja, altså jeg skriver de fleste sange sådan her med mit klaver. Eller på sengen med min guitar eller sådan. Så det er de fleste sange, de bliver ligesom lavet her i værelset. Og jeg tror egentlig også, det har vel egentlig også noget at gøre med sådan, det er også her, jeg føler mig tryg. I don't know you from time to time. Oh, I wish I could deny. Det er sådan en, så jeg skrev, but maybe that's why. Så der har jeg også slået lidt om på det. Det er sådan, det tror jeg var den originale, det her. Min drøm om at blive musiker, den tror jeg egentlig startede sådan, da jeg begyndte at spille guitar. Det tændte lige et eller andet i mig sådan, da jeg var lille, så ville jeg godt være sådan, enten sanger eller skuespiller. Og så tror jeg bare, at det blev sådan, for mig så blev det lidt mere sådan realistisk, da jeg begyndte at gå til guitar, og så var jeg sådan, det tror jeg faktisk godt, jeg vil det her. Men for mig så handler det egentlig mest sådan om musikken, og sådan, om bare sådan at kunne gøre det til en hverdag for mig, sådan at nærmest have det der 8-4 skema, men bare med musik. Altså det vil være den ultimative drøm for mig, sådan bare at være omringet af musik hele tiden. Indifferent, miles away from your touch. But I do. Det var så fedt at få udgivet min første sang, for jeg følte virkelig sådan, at det var bare den helt rigtige sang, og det var det helt rigtige tidspunkt, og sådan, og jeg havde bare sådan glædet mig til ligesom at kunne dele mit syn
på det hele, altså med andre sådan, og bare sådan, ja, dele min musik og sådan noget. Så jeg følte virkelig sådan, at okay, det her, det er det første skridt. Sådan, så nu kan vi ligesom arbejde videre for det. Og det næste skridt for mig, det er jo nok sådan at komme ud og spille lidt, og når det bliver muligt, og skrive en masse sange og få udgivet dem, og så bare sådan ligesom bygge det hele op. Ja, så har det bare været set op af det her.